der er nogle indre bag mig, så subscribe to PewDiePie. Ikke så meget der. Two times click and I'm acting low. A pound of weed and a bag of gold. I can feel your love pulling me up from the underground. I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. I can feel your touch picking me up from the underground. I don't need my drugs. We could be more than just part-time lovers. Så er vi spag lige nu, og eller sådan en pool, og så hygger vi hernede. Vi sidder lige her i jacuzzi, og det er super dejligt. Det er super, super dejligt. Hvad skal vi nu, Jones? Jamen, vi skal op og klæde om til fodboldkamp. Tre point. Ej, var det pinligt for ham? Ryk! First win. This has been very easy. This is the best game we've ever met. Week. Yes, vi spillede en rigtig god kamp, meget fysisk affære, og det blev 2-1. Så. Look at this view, guys. Whoa. It's crazy. Så nu er det den anden dag her i Barcelona. Og vi skal først spille kamp i aften, så nu skal vi bare lige nyde vejret, og så skal vi lige i byen og bare lige shoppe lidt og sådan noget der. Ja, det er luksusvejr lige nu. Ja, det er virkelig godt vejr. Jeg tror, vi har været på ugen. Ja, det gør vi. Vi har været på ugen. Ja. Så er der fight børn mod Max. Max, rørte dig om overhovedet. I kampen. Desværre. Fucking sense. Så nu skal vi spille vores anden kamp, og vi er på vej derud nu, og vi er så klar. Og jeg skal ikke spille, fordi jeg er blevet skadet, så det er lidt bis. Så derfor så må børnene ligesom klare det. Ja, shit. Jeg skal nok klare det. Maja og August, vi klarer det. Og så står Maja og Pfeiffer bare her, taget hele vejen til Barca for at blive skadet. Og se Pfeiffers arm, den er helt bash. Hundred in my family, yeah. Running up the budget for my family, huh? Wanna hop on jet, take off your fanny, huh? Keep it to my wrist and nigga stand me, huh? Fuck on my Maybach like it's freak me. Shoot the 100 round and you just freak me. I'm feeling like I'm Bigger Valley. Bitch, I'm number one like I'm Nelly. In my crib all white like bae. Så nu skal vi på bar, og vi skal se Champions League. Det er jo i aften, og vi er jo i Barcelona-byen, så det kommer til at gå fuldstændig amok. Vi har en United-fan her. Jeg er også lidt United-fan, men jeg er også på, at Barca vinder, så det bliver Barca, der tager den, tror jeg også. Det er Alan Smith.
What's up, guys? It's the third day now, and we have to play the semifinal. We're so happy, and it's the weather is so lit. And Max is back. And I'm back on track. Kasper! Hey! En fin lille trofæ herfra. Fucking lort, det er... Jones! Nu er vi så lige kommet hjem her, og jeg vil bare lige høre hurtigt, om jeg skulle lave nogle pranks, og så hvilke pranks det skulle være, fordi jeg er så på til det. Det synes jeg er fucking griner sådan noget der. Du må meget gerne lige smide et like eller bare en kommentar i den her video, jeg lægger op her nu. Og så vil jeg bare lige høre, hvad I synes, og om det er en god idé eller... Så vi ses bare.